Og vi skal til allerede Erik. Det er jo sådan, at der er mange regler for konkurrencen. Der er ingen regler for, hvad man må kalde sine robotter. Så er allerede Erik i gang. Og hvis der er nogen, der lader mærke til, så bliver der trykket på noget herover også, lige da robotten kom i gang. Og det er fordi, at de her to porte, der tæller den, der blinker, den tæller negativt, den tæller minuspoint, mens den anden, den tæller pluspoint. Men hvad for en af dem, der blinker, det bliver afgjort af en tilfældighedsgenerator her, som bliver igangsat efter, at robotten er på banen. Så holdene kan altså ikke vide, hvilke af de to porte, der giver minuspoint, og hvilke, der giver plus. Og det går jo ganske glimrende her for Erik. Han har allerede lavet 4 point. 5. Tillykke med det. Jo, tak. Der er tempo på her, og det er jo hastighedsbanen. Og nu ser jeg de 3 lamper lyse herover, som symboliserer, hvor mange point man får. Og hver gang der bliver slukket, så mister man en point. Og så skal vi se om allerede Erik, den fik et point, for den klarede det under 15 sekunder. Rimelig godt gået. Og det er altså et point, udover at man også får point for de porte, man kører igennem. Og der er fart på her. Ja, der Tobias, Morten og Joachim, hvem af dem er du? Jeg er Morten, og det er Tobias. Så vi mangler den sidste. Ja. I er fra IHK, som er ingeniørhøjskolen, eller hvad? Prøv lige at forklare. Ja, det ligger i Ballerup, ja. Er det sådan en konkurrent til DTU? Nu skal jeg vist passe på banen her. Ja, vi har selv noget tilsvarende derude. Sådan et obligatorisk kursus, vi kører derude. Så har vi så taget det her som et fagprojekt, hvor vi så selv kan lave vores egen robot her. Så I er robotstuderende, kan man sige? Det kan man sige, ja. Skal den så til eksamen eller sådan noget? Ja, det er den nu. Så det går ganske fremragende, må man sige. Meget smooth og hastigt. Benytter I noget andet teknologi, end de øvrige gør rundt om her? Hjemmebyg. Hjemmebyg, gælder det også printplade for eksempel? Ja. Hvordan gør man det? Man laver en tegning af den, og så... Ja, det ved jeg ikke. Vi bruger sådan et program til det, så... Ja. Det gik jo rigtig godt. Tillykke med det. Det var 15 point her, så det er klart en favorit i konkurrencen. Allerede Erik, jeg kan sige, at i den kvalifikationsrunden i går, der var 15 absolut topscorer. Så det her, det er meget muligt, at det kunne være dagens vinder. Og allerede Erik er allerede klar. Haha. 15 point i første gennemløb, var det held eller forstand? det var det, vi regnede med, så det var acceptabelt. Det er super. I ligger nummer 1 her. Det er muligvis en vinder, vi har. Ja, muligvis, ja. Men det er det samme program, vi kører igen, så der skulle ikke være nogen ændringer. Så den kan tage 15? Ja, det kan den. Men er det ikke, når man er helt oppe i spidsen af konkurrencen, så værd måske at prøve at satse lidt, eller hvad? Jo, men det har vi ikke haft tid til at få ind i koden, så... Ja, det var, hvad det blev til. Men det er jo fint. Den der smukke papkasten har op for os, det får skærme mod lyset. Ja, vi fik problemer med sensorerne, da vi kom herud, så det var en hurtig lappeløsning. Den kører rimelig stærkt på banen her og skulle nå det under 10 sekunder. Var det sådan sidst 9,1 eller andet? Jamen, det kan vi ikke nå, desværre. Men 1 point for at nå igennem hastighedsbanen. Man spørger sig selv, i kvalifikationsrunden, der fik I 2 gange 7 point. Ja. Der er jo alligevel et spring op til 15. Ja, men vi har arbejdet intensivt. Så det er det. Hvad er det så, I kan i dag, som I ikke kunne i kvalifikationsrunden? Ja, vi har fået programmeret banen ind. Så det, den kører simpelthen en større del af banen? Ja, vi tog en sikker tur her igennem, bare for at blive kvalificeret, og så kører vi det her nu. Så åbner den let og elegant døren og efterlader det hele åbent.
kender jeg godt. Og skal den tilbage her og hente porten om hjørnet. Det der sådan, måske kunne ligne nogle antenner, der stakker op, det er i virkeligheden, der er plads til en printplade mere, eller hvad? Ja, det er sådan lidt mere en beskyttelse, hvis den lander på hovedet, så... Det er styrtbøjler. Ja. Okay. Fino, fantastisk. 15 point og snuppet en ruf. Er det blevet tid til omkamp mellem Turtle og allerede Erik, og vi har allerede Erik stående på plads, og nu kan du godt begynde at være nervøs. Ja, det er jeg også. Skal jeg køre? Det ved jeg ikke. Lige at kigge, der står official bag på de grønne trøjer der. Det er Niels Andersen, der står og giver besked om, hvornår det må ske. Og den er så klar, som den kan blive. Der blinker både rødt og blåt på den. Ja, den er klar. Og dommerne siger, de er klar. Og omkampen i finalen er i gang. $15 point, det har den jo vist. Det kan den jo gøre. Det har den gjort hver gang. Skal den have flere? Nej, vi satser på det samme. Så du satser på, de andre laver en fejl? Ja, det er min plan. Ja, det er en god plan. Efter hvad vi ellers har set i dag, så er der ikke nogen lav sandsynlighed for, at det kan ske. Skal vi følge med rundt, eller vil du hellere bare stå her? Der er dejligt tempo på. Og det er jo meget skægt, at det er to robotter med så forskelligt tempo. Den her kører frisk til, og Turtle, som vi har set flere gange, den bruger en halv dag på det. Ja, og sådan er det jo. Og så er der hastighedsbanen. Det kunne måske godt ligne en 2-pointer, hvis den kan klare det under 10 sekunder. Det gjorde den ikke, men den fik et enkelt. Hvad er det, der gør, at du ikke sætter farten lige det ekstra op, så den får et point mere? Det er fordi, det er det maksimale, den højeste spænding, vi har på batteriet jo, så... Den kører simpelthen med tophastighed, det er det? Ja, det gør den, ja. Og allerede Erik kører fuldstændig planmæssigt. Altså lavet på Ingeniørhøjskolen ude i Ballerup. Det var der, jeg ligger, ikke? Jo, det er det. Konkurrenterne til DTU, så du er ved at slå dem på hjemmebanen. Ja, det håber vi. Det etiske valg, det eller er det moralske afgørelse? Nej, det er fuldstændig tilfældigt. Det er det der også, åbenbart. Nå, så gik det galt. Og nu bliver det spændende at vide, hvor mange point der blev samlet sammen her, så jeg iler over til dommerne for at få et overblik. Det blev... Hvor mange point bliver det? Hvor mange point? Det skal vi lige blive enige om. Det skal lige blive enige om. Godt. Der er sådan, at der er 2 dommer, der tæller. Og der er enighed om 13. 13 point. 13 point til allerede Erik. Og jeg skal lige, fordi vi er lidt ude i den her omgang, det er afgørelsen imellem de her 2 kørsler. Så de 15, dem kan man godt glemme alt om. Det er hvem, der får flest point nu her. Så Turtle, hvis Turtle kan høste sig mere end de 13, så er der en førsteplads hjemme.